Vi skal snakke om fra hedenskab til kristendom, og vi er i perioden fra den sene jernalder til vikingtiden og overgangen til den tidlige middelalder i Skandinavien. I kender sikkert mange af jer til den nordiske mytologi fra de islandske sagager eller et af dækningen, hvor der er de her meget farverige historier omkring de nordiske guder, der optræder fra tid til anden. Nu er jeg som arkeolog, så er det i midlertid først for nylig, vi er begyndt at få kendskab til, hvordan den nordiske religion eller den nordiske mytologiske gudeverden egentlig har skal vi sige, interageret med befolkningen. Hidtil har vi faktisk kun haft kendskab til den fra de skriftlige kilder. Eller, som I ser på billedet her, måske i enkelte tilfælde i form af nogle af de fine genstande fra vikingtiden. Det fine sølvhængesmykke, I ser på billedet her, det forestiller gudinden Freja men det er kun undtagelsesvis vi egentlig har genstande der er sådan direkte relateret til de nordiske guder. Det har meget længe været et problem egentlig at påvise hvordan foregik de førkristne religiøse ritualer egentlig i befolkningen. Vi har netop kun haft de skriftlige kilder. En af de centrale pladser i Skandinavien, som har indgået i diskussionen omkring den her, skal vi sige, overgangen fra hedenskab til kristendom i den sene vikingtid, det er Gammel Uppsala op i det mellemste til Sverige. På billedet her, der ser I en række storhøje, startende engang i det 5. århundrede efter Kristi fødsel og fortsættende helt op til slutningen af vikingetid. I kan se til højre i billedet, der kan I ane Uppsala kirke, og under Uppsala Kirke og ved siden af Uppsala Kirke, der ligger der faktisk en stor gård fra sen vikingetid. Uppsala den blev beskrevet i 1072 cirka af Adam af i forbindelse med hans beskrivelse af de tyske biskoppers eller bispedømmers virke i Skandinavien. Adam af han var ikke selv i gammel Uppsala, men han fik beskrevet det, og han nedskrev det i sin bog. Senere så tog Olaf Magnus her i sin beskrivelse af Sverige, han gengav så den beskrivelse, som Adam af Bremen han lavede omkring 1072. På billedet her, der ser I så templet i Uppsala, som blev beskrevet som en meget pragtfuld og meget stor bygning, omgivet af en guldkæde. Den skal man nok lige trække fra, når man tænker på, hvordan det egentlig er set ud. Til højre for templet, der ligger, kan I så se, anet et hoved, der stikker op af det, der hedder Mimers brønd altså en offerbrønd, hvor man foretog menneskeoffringer, og så er der verdens træet Yggdrasil. Og i forbindelse med sin beskrivelse, så fortalte Adam og Bremen også, at der også var en offerlund, hvor man hver 9. år hængte et vist antal mennesker og dyr. Man foretog altså åbenbart ifølge Adam og Bremens beskrivelse, offringer af mennesker og dyr til guderne. Man har igennem mange år har man anset Adam og Bremens beskrivelse for at være temmelig meget, skal vi sige, opdækning eller opspind. Blandt andet også set den i lyset af, at det måske der var tale om kristen propaganda, der vil altså sige, der skulle nedgøre den sene nordiske religion i lyset af kristendommens, hvad det hedder, glorværdige fremmarsch. I dag så viser arkeologiske udgravninger faktisk, at der er noget om det, som Mathed Adam af Bremen han skrev i 1072. Og allerede i 1937, der udgravede Poul Nørlund, den gamle direktør på Nationalmuseet, han udgravede Trelleborg, vikingtidsborgen Trelleborg, nede ved Slagelse. Og i forbindelse med det her borgeranlæg, der blev der blandt andet også fundet en række ældre arkeologiske anlæg, som var lavet inden borgen blev anlagt omkring 980. Og på billedet her, der ser I en af de her karakteristiske bygningskvadranter på selve borgen, der er med fire huse, fire store huse, der er i alt fire af de her kvadranter, til sammen 16 huse på borgen. Men inden den borg blev opført af Harald Blåtand sandsynligvis, der var der faktisk en førkristen kultplads eller en hedensk kultplads tilhørende en nærliggende bebyggelse. Og den kultplads bestod blandt andet af de her anlæg, I ser på planen her. Med sort er der to tre store uh, sorte plamager. Det er brønde, eller sandsynligvis offerbrønde fra vikingtiden. Og ved siden af hver af de her brønde her, der er der nogle små ringformede anlæg, hvor der sandsynligvis er foregået nogle kulthandlinger fra inden. Hvis vi kigger lidt nærmere på de her brønde her, og specielt deres indhold, så er det meget besønderligt. Brøndene er relativt store. De er omkring 3 meter dybe, cirka. Nogle af dem er fyldt med både børn faktisk, hele børn, barneskeletter, og så adskillige rester af forskellige dyr. Andre brønden er på den anden side helt tomme, stort set, som den i for eksempel ser på billedet her, hvor der nede i bunden ligger der en enkelt kværnsten, og så krængeskallen af en voksen mand. Men hvis I kigger på to af brøndene, så er der faktisk skeletter af to børn i hver af dem på 4 7 år, og en er der desuden også hest, ko, gris, ged, hund og så en alge og en af de andre brønde er der igen to børn, fire heste, to køer, to får, hund, hjort og en vandrefalk. Det er jo absolut ikke almindelige fund fra en brønd, og der er næppe nogen tvivl om, at det her er noget af det, vi kan begynde at koble sammen med den beskrivelse, som Adam og Bremen han havde af templet i Gamle Uppsala, altså offerbrøndet til hvad hedder, menneskeoffringer og dyreoffringer. Da Poul Nørlund gravede på Trelleborg, så gravede han selvfølgelig hele borgfladen også. Og det, han studsede over i den sammenhæng, det var også, at der fandtes spredte menneskeknogler rundt omkring på borgbanken. Det skyldes sandsynligvis, at på jævne mellemrum, så er de her offerbrønde, de er blevet renset op. Og det vil sige, at de menneskerester og dyrerester, man så trækker op af brøndene for at få plads til nye, de er rent sagt blevet spredt på borgbanken. Det er en barsk historie, i den her forbindelse her. Altså menneskeoffringer er ikke lige det, vi normalt forbinder med vikingerne. Så det sætter vores, skal vi sige, nationale eller skandinaviske ikon i et lidt anderledes lys, end vi måske lige er vant til. Vi kan øvrigt også se, at helt nye analyser tyder på, at et af de børn, der er offret på Trelleborg, de er sandsynligvis er stammer fra et helt andet område end det danske område. Det vil altså sige, det er sandsynligvis offrede slaver, der er blevet henrettet i forbindelse med de her ritualer her. Vi kender til menneskeoffringer, hvis vi begynder at gå noget af vores arkeologiske materiale igennem. I Norge har vi en meget berømt bådgrav fra Oseberg. Den er dendrohundeløs, dateret, altså overringsdateret til 834 efter Kristi fødsel. Og i den bådgrav er der nogle fantastiske bevarede billedvævninger, som har klædt eller været beklædt på gravrummet. Og en af de billedvævninger viser et stort træ, hvor der hænger adskillige menneskeskikkelser i. Man har snakket om, kunne det være Odin, som for at opnå nogle særlige kræfter. Han hængte sig selv, det ved man, i ni dage. Men det her, det tyder faktisk mere på, at det egentlig er menneskeoffringer, som man har vist på Oseberg-billedvævningen her. Så der begynder at sive nogle beviser på nogle ritualer ind i vores arkeologiske materiale, som vi måske hidtil ikke har kigget så meget efter. Det vi er klar over i dag, det er, at efterhånden som arkeologien har hjulpet os til at finde flere og flere af de her rituelle pladser fra den senere oldtid, altså overgangen fra den sene vikingtid vikingtider over til den tidlige middelalder, så begynder der pludselig at tegne sig et billede, end det noget, vi ikke tidligere har været klar over. Det vi ser her på billedet her, det er et af storgårdskomplekserne fra vikingetiden ved søen Tisø ude på Vestjylland. Og alene søens navn Tisø betyder egentlig Tirsø, som var en af vikingernes krigsguder. Ved bredden af Tisø, der lå der i sen jernalder og vikingtid, det er perioden fra ca. 600 Tæn i 1000-tallet der lå der et storgårdskompleks med nogle imponerende storgårde igennem de her samtlige 500 år. De her storgårde, de var samlingspladser for et meget stort område. Vi kan se i perioder der opholds adskillige familier, flere hundrede familier så sandsynligvis på pladsen i forbindelse med de her store samlinger. Og i den forbindelse er der udført en række religiøse ritualer også. Tisø var uden tvivl en, skal vi sige, en kultisk plads. Blandt andet har man igennem årenes løb fundet adskillige våben ude i selve søen, våben og smykker fra tiden 600, men specielt fra vikingtiden. Inden på selve Storgårdskomplekset, det vender vi senere tilbage til, der er der en række rituelle bygninger og offeranlæg. Endelig er der på en bakketop ved siden af Storgården er der fundet kultiske øh, deponeringer, i forbindelse med nogle af de her rituelle måltider, altså blodfester, som man har afholdt ved jævne mellemrum. Og inden er der nede i åen ved Hallebyå og i moseområdet ude bagved, er der fundet endnu flere ofringer både af våben og værktøjskister og af heste og af mennesker også. Så det billede, vi har i dag, når vi begynder at kigge på de her store, vigtige arkeologiske pladser, som for eksempel vi har fat i her ved Tisø, det er, at vi får et billede af et helt rituelt landskab, som de her stormænd, eller dem, der residerede på de her pladser, de faktisk administrerede og kontrollerede. Kontrol med religionen og kontrol med kulten, det har været vigtigt, også på det her tidspunkt. Så derfor de her stormænd, eller magthaver, vi havde på det her tidspunkt her, de var multifunktionelle, og de var interesserede i at samle så mange vitale samfundsfunktioner omkring sig. Og dertil hørte blandt andet religionen naturligvis. Her ser vi det udgravede område på vores storgård ved Tisø. Det er kun lige den midterste del, hoveddelen af gården, og det er halvbygningerne, I ser til venstre. Man kan se de buede langvægge af hallerne, og så er der begyndt at blive afdækket de her kultområder, hvor der ligger små rituelle bygninger indeni, og det kan I se til højre i billedet det her område med de her rituelle bygninger, det kan vi følge igennem 300 år. Der bliver det opretholdt som et helt specielt område. Og fra det område, der har vi en koncentration blandt andet af to og samme og andre hedenske amulettyper. Her ser I sådan en arkeologisk plan af området. Det giver lidt bedre indtryk af, hvad det egentlig består af. Den store halvbygning, næsten 40 meter lang, og så det her lille indhegnede område, hvor der ligger en ganske lille bygning det må vi jo regne med, der er foregået inde i det lille område her, det er det her, man har opbevaret sine gudestatsuger, som man har brugt i forbindelse med nogle af de store religiøse fester. Hvis vi går op på bakketoppen, så ser vores rituelle anlæg sådan her ud. Sort jord. Arkeologer er enormt glade for sort jord fordi det er der, hvor vi gør mange fund i. Og normalt så har vi hidtil opfattet de her sorte aflejringer, som I kan se, at folkene her de ligger og graver i, har vi opfattet som mødinger. Men når vi begynder at finde, finde guld og sølvgenstande, sjældne mønter, mængder af knogler og andre specielle smykkedele, så er der noget, der tyder på, at det er noget andet, vi har fat i her. Det er ikke mødingslag det her det er sandsynligvis igen rester af, fra nogle af de her rituelle blodfester, som vikingerne afholdt. Vi har nogle fine dateringer på genstandene her, som siger, at den her plads den var i brug i det 9. og 10. århundrede efter Kristi fødsel, altså udenbart inden, at vi overgik til kristendommen. Vi fandt pladsen her oprindeligt i 1995, og vores første indskydelse der var faktisk, at det var netop sådan en mødingslag. Så i løbet af relativt kort tid, så forlod vi så stedet og drog videre til at grave nogle af de andre anlæg i forbindelse med Tisø-komplekset. Men ved nærmere eftertanke, blandt andet det, at pladsen ligger oppe på toppen af en bakke, så kunne vi jo godt se, at det her måtte være noget andet noget end almindelige mødings- og affaldslag. Nogle af de genstande, vi finder på de her vigtige rituelle pladser, eller skal vi sige kultpladser, det er noget af det, som vi ser her. Der er virkelig mange to og af jern. Der er også enkelte, der er sølv og forgyldt sølv. Og så er der en hel række af de her meget fine øh, sølvfigurer i form af Freja og valkyrier, altså personer, som vi kender fra den nordiske mytologi. Alle de genstande, I ser på billedet her, de er fra Tisjøpladsen. Og I kan se, at der er også et enkelt kors ude til højre af det, man kalder for byzantinsk type. Det er fra tiden omkring år 1000. Så vi kan se, at vores plads ved Tisø altså spænder bro mellem, eller bygger bro mellem de her to perioder. Den hedenske periode fra den sene vikingtid og så den tidlige kristne periode. Og der er spørgsmålet i dag, hvad er det egentlig, der sker lige præcis på det her tidspunkt her? Vi kan se, når vi kigger på Tisø, at der er et meget skal vi sige, levende religiøst aktivitet og miljø i det hele taget tilknyttet de her store pladser. Og det ser man på forskellige pladser i det skandinaviske område. Så den nordisk, sene nordiske religion, det vi kalder for den hedenske religion, den var meget livskraftig på det her tidspunkt i vikingetiden. Og der får vi altså så pludselig, ifølge skal vi sige, den traditionelle opfattelse, kristendom ind i slutningen af 900-tallet. Men spørgsmålet er, hvordan det foregår. Vi må regne med, at de stormænd, der har siddet på magten på det her tidspunkt her, de har selvfølgelig været interesserede i at blive ved med at sidde på øh, de magtapparatet. Og religionen var et vigtigt element i den her del af deres magt. I dag, når vi kigger på det, så kan vi se, at kristningsprocessen har været meget langstrakt i det nordiske område. Vi er ved at de første forsøg på kristendommen, altså den første missionsforsøg, de går tilbage til begyndelsen af 700-tallet, hvor en, en tysk munk besøgte vikingbyen øh, ved Ribe. Men hvad det, er, det eneste han fik ud af det, det var en række slaver. Siden har der været flere andre missionsforsøg også. Ansgar for eksempel i midten af 800-tallet og Popo senere igen i tiden omkring Harald Blåtand. Så missionærer har der været konstant i det danske område, og vi kan faktisk også se, at der er dele af den danske befolkning. Der er befolkningsgrupper, der overgår til den kristne tro tidligere, end vi egentlig har forventet. På billedet her ser I sådan et fint eksempel på det. Det er en fin guldarmring, fundet nede ved Råby Lille, nede på Møn. Den er fra tiden omkring 900, og det vil altså sige et stykke tid før, end vi egentlig skal vi sige, overgår officielt til kristendommen under Harald Blåtand. Men prøv engang at kigge på de ornamenter, den har. På de brede flader, der ser I tydeligt et, det, man kalder for et Golgata-symbol. Der er ligesom et trekantet figur, hvorop der står et, sådan et livets træ-symbol, altså et Kristus-symbol. Så er der to kors på hver side af det her livets træ, og det er de to henrettede røvere på Golgata. Der er ingen tvivl om, at den kvinde, der har borede den her armring, at hun var kristen på det her tidspunkt her. Så vi kan se, at der er gradvist en voksende del af den danske eller nordiske befolkning, for den sags skyld, som i løbet af vikingetiden overgår til kristendommen. Der er imidlertid ingen tvivl om, at stormændene bliver ved med at prøve at opretholde deres magt over religionen. Så det er ikke sådan, at man slipper, skal vi sige, hele det kirkelige apparat ind, og så går væk fra øh, styret med religionen. I dag må vi måske nok se på, at de tidlige kirker, de traditionelle stavkirker, som vi kender, at de dukker først op i midten af 1000-tallet. De første kristne bygninger fra før 1050, dem kender vi sandsynligvis ikke fra det skandinaviske område, fordi vi kan ikke genkende dem som regulære kirkebygninger. Forklaringen på det ligger nok i, at de store mænd, som vi kan se på baggrund af vores arkeologiske fund, der beherskede eller styrede religion i den hedenske periode, at det er sandsynligvis også er dem, der tager over og går ind og påbegynder de kristne, første kristne ritualer dertil har man i den første periode, der har man brugt de almindelige vikingetids arkitektur, altså vikingebygninger, som vi ikke umiddelbart kan identificere som kirker. Det er først, når vi begynder på at få opbygget det traditionelle katolske kirkesystem i løbet af 1000-tallet, at vi begynder at få mere regulære kirkebygninger ind. Og vi ved, at processen er lang, og at stormændene kæmper imod at opgive kontrollen med religionen. Og vi ved, at paven i Rom i slutningen af 1000-tallet udsteder et forbud mod, at stormænd ejer privat kirke. Så det var helt klart, at det var et problem. Og problemet var åbenbart så stort, så Roskildebispen i begyndelsen af 1100-tallet, han gentager det her påbud om, at stormænd ikke må eje kirker. Så altså, langt ind i den tidlige middelalder, så er det stadigvæk stormændene, der forsøger at kontrollere den religion, fordi det er jo et indtægtsgrundlag. Der samles folk, samles i forbindelse med de her kirkelige ritualer, og det vil sige, at når man samler mennesker, så har man også mulighed for at, skal vi sige, have en økonomisk gevinst på det. Men i slutningen af 1100-tallet, omkring år 1200, så er, skal vi sige, sovnedannelsen på plads i det danske område, og det mere, skal vi sige, traditionelle katolske kirkeapparat de overtager nu styret med religionen, og stormændene må simpelthen opgive kontrollen med det. Så det vil sige, at hele det her forløb fra den sene hedenske periode og til kristendommen, alene overgangen for det danske, eller den danske befolkning, den tager altså omkring 200 år. Så det er en langstrakt udviklingsforløb, vi har mere at gøre her.